Hej og velkommen til min kanal. Mit navn det er Mr. Wu på YouTube. Som I nok kan gætte, så har jeg fået mit navn, så mit navn er inspireret af Mr. Wu fra serien Lego Ninjago. Og ja, så i dag, denne video vil jeg bare lige snakke lidt om mig selv, mens jeg spiller i den her verden her, som jeg lige har forladt. Jeg vil lære en anden lidt at kende. Så lad os starte. Så ja, det første jeg vil sige, det er, at jeg er 16 år, og jeg bor i Danmark. Chokerende virkelig, ja. Virkelig, hvem har gættet det? Altså, jeg bor i Jylland. Så jeg kan godt lide at spille spil, så derfor jeg har lavet den her kanal for at spille noget Minecraft. Og det har jeg måske tænkt mig i fremtiden, hvis det bliver en succesfuld kanal, så har jeg måske tænkt mig at begynde at spille andre spil også. Eller bare begynde på en helt ny kanal, hvor jeg laver andre ting, for eksempel. Så. Men det bliver bare sådan en lille kort video med det her. Så, og jeg ved godt, sådan, angående Minecraft, så tænker jeg har en anden verden, som jeg har tænkt mig at spille på i de andre videoer. Den har jeg bare lige lavet for at sige hej og alt det der. Men jeg tænker lige nu, skal vi ikke prøve, så vi lige kan få lavet noget godt noget, så kan vi måske brainstorme nogle idéer til den anden verden. Eller hvis I vil, så kan jeg godt lave en ny verden, hvor jeg spiller på det her seed her. Fordi jeg spawnede jo lige derovre, så jeg har allerede spottet, der er en landsby der, og et ice spike biome derovre. Så det er jo meget godt. Så det kan godt være, at jeg bliver på det her seed her. Og jeg tænker, jeg har ikke så meget andet at sige, end at hvis I har nogle idéer til nogle fremtidige videoer, så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet. Så jeg kommer højst sandsynligt til at læse dem, når det er. Og det er jo bare sådan det, jeg vil sige. Så vil jeg bare sige, at hvis der er nogen af jer, der ser det, ikke også. Nu kommer jeg til at snakke lidt om sådan arbejde, sådan, med at arbejde i en branche, fordi det gør jeg lige nu. Mens jeg optager denne video her. Jeg arbejder i en Rema 1000. Så jeg har et lille forslag til nogle af jer, der ser sådan, der gerne vil have et fritidsarbejde, og gerne vil lave penge. Men mens I ikke er voksne. Så mit forslag til det er, at gå ind på Word, og skal tage et billede af jer, tage et flot billede af jer, hvor jeg har noget sådan pænt tøj på. Det må gerne være hverdagstøj, det skal se ordentligt ud. Og skal lave det jeg gjorde, det var, at jeg tog et billede af mig selv, lavede et Word-dokument, så skrev jeg lidt om mig selv med, hvor jeg boede, og jeg kunne komme hurtigt på arbejde, fordi jeg havde knallert eller sådan noget. Og så skrive, hvorfor det er, man gerne vil, og sådan noget. Og så kan man enten tage op til branchen, eller butikken, eller stedet, man vil fysisk, og så aflevere den. Og man skal huske også at skrive sit telefonnummer eller e-mail på dokumentet, så chefen for branchen, eller bare branchen generelt, har en chance for at kontakte dig, hvis at du er lige hvad de har brug for. Så det var det, jeg gjorde, og jeg var så heldig, at dagen efter jeg været op med ansøgning, så fik jeg arbejde, så kom jeg op til samtale, og jeg fik arbejde. Så det er jo meget nemt. Og så fordelen ved at have et fritidsarbejde, det er, folk der får de er normalt mindre nervøse, når de kommer til en jobsamtale i voksenlivet. Så det var egentlig bare sådan det, jeg vil sige, og det blev måske lidt mere sådan snakken om virkeligheden, end hvad jeg havde regnet med. Men hvis I vil have, at jeg spiller på den her verden her, i stedet for den anden, så giv lige et like, og så skriv ned i kommentarfeltet. Og hvis I vil, så må I også meget gerne subscribe. Ellers så vil jeg bare sige, vi ses i næste video. Hej hej.